Det er ikke bare noget, der kommer, det digitale. Det er der. Og der var faktisk en dreng, der spurgte sin far, hvordan man kom på nettet dengang, man ikke havde computer. Det skulle han jo gå ind i kirken og spørge om, i virkeligheden. Kulturstyrelsens årsmøde er jo et land, hvor alle fag inden for hatten kultur mødes, hvilket jeg synes er ret fantastisk og unikt. En del af formålet er jo at mødes med de mennesker, som vi har en masse samarbejde med, en masse berøringsflader med i vores daglige arbejde. Og der er det personlige møde også et vigtigt supplement, og det, vi kender hinanden, er med til at gøre forhandlinger, der ellers kunne være besværlige, nemme. Violinerne spiller stadig i mange af de kulturinstitutioner, der er repræsenteret i dag. Violinerne spiller, og vi tager vand ind. Og det er stadigvæk på høje tid at finde ud af, hvordan den der redningsbåd ser ud. Altså det, der blev sat i spil i går, det var jo de indlæg om digitaliseringen, som ligesom lagde bagtæppet for de workshops, vi så har haft i går eftermiddags og hele dagen i dag. Digitalisering er en problematik, der går igen på alle de områder, vi arbejder med. Vi skal have det digitale integreret, hvor det giver mening, men vi skal også sørge for, at det sker på fællesskabspræmisser. To understand the future cultural consumer, we first need to understand what they're doing now, and then also what engaged consumers look like, you know, for the future. And so we looked at digital use of Danish kids and found that they're among the highest users. And we also looked at space where they might be vulnerable in terms of not knowing that social networking profiles are public or private. Vi står midt i en digital revolution, om at det kommer til kun til at gå hurtigere og hurtigere herfra. Og det kan give helt nye muligheder for os digitalt at være til stede alle mulige steder i verden. Jeg synes, det er jo fantastisk, at så mange kultur, jeg hørte, der var 600 mennesker, der kom, at så mange fra kultur Danmark kan samles og diskutere og få input. Og jeg kunne også se på Twitter-feedet, der også var kritiske røster, der diskuterede, jamen, hvordan skal vi forholde os til de her ting, og er det en fordel eller en ulempe, hvad gør det ved os? Vi kommer til at kæmpe hårdere om opmærksomheden. Og nogle gange kommer vi også til at tabe, og nogle gange kommer forbrugernes opmærksomhed til at flakke. Og det bliver en kæmpe udfordring, som vi som formidlere skal lære, som vi forbrugere, som almindelige mennesker skal lære. Hvad er det for nye sociale spilleregler, der findes? For us, everything is about seeing the actual objects, engaging with the actual history. So we use digital as a way in to the actual objects. So there is no substitute for a piece of Roman pottery. No substitute at all. But digital is a very helpful way to provide a first engagement for someone. And it might be because they geographically are located too far away, or their research means that they need to go through hundreds and thousands of objects before they decide the one they want to see. So for us, digital isn't a life draft, but it is essential to what we do today. Kunsten og kulturen taler til os på en helt særlig måde. Den har en praktisk og konkret fremtrædelsesform. Den taler gennem vores sanser og følelser, og det sprog skal jo ikke læres. Det sprog er universelt. Det er almindeligt menneskeligt, fordi det rummer vores fælles menneskelige oplevelser af kærlighed, liv, død osv. Og det sprog skal ikke læres, det skal vækkes. Og derfor finder vi også det sprog tydeligt i religion, i mytologier, i poesi, i kunst. My role at the RSC is to ensure that we extend the RSC experience as widely as possible and maintain that uniqueness of theatre and the quality and the rigour of Shakespeare's work. We're looking at how theatre
exists online and also whether it should exist online. There is something brilliant about the meeting point that a live stage gives you, and can that be translated elsewhere? And it's also important to say that digital technologies unlock opportunities for artists, for audiences and organisations, and it's bringing all those three components together that allow us to think about theatre in a more deeper, rigorous way. Jeg tror, at en del af redningspakken kommer helt sikkert fra publikum selv. At de tager de gamle institutioner og gør alt muligt ved dem, og pludselig som sådan en terning med alle de der, hvad er det nu, de hedder, de der terninger med farve, pludselig så viser der sig et nyt mønster, ikke? Det tror jeg helt sikkert, de kan, men jeg tror virkelig også på, at som kulturinstitution skal man ikke glemme sin forpligtelse til at anvise det sublime og kuratere oplevelser. Det er for fan det, vi er her for. Jamen, det vigtigste for mig at sige i dag, det var egentlig to ting. Det var dels pointen om, at digitaliseringen, som jo er godt i gang, og som vi har levet med i mange år, at den selvfølgelig fortsætter, at det kommer til at gå hurtigere, og det kommer til at ændre både den måde, kulturbrugerne de bruger systemerne på, og også den måde, som institutionerne, bibliotekerne og museerne skal agere på. Og så pointe nummer to, det er egentlig at sige, at selvom vi får det her digitale ind i vores liv, som gør, at vi kan meget mere, vi kan vælge mere, og verden ligger åben for os, alle de her så lidt positive hurra-ord, jamen så er der jo stadigvæk et menneskeliv, der skal leves om bagved, hvor vi er forvirret og ikke kan overskue tingene, og hvor der er dårlig tid, og der er stress, og der er alt muligt, der skal nås. Så budskabet er egentlig at sige, ja, vi har en masse muligheder, og det er super positivt, men vi har også nogle begrænsninger, som gør, at kulturbrugerne, som nok skal gå ud og gribe fremtiden, men måske knap så hurtigt, som vi går og tror. Hvordan kan vi integrere det digitale, det sociale og den fysiske kunst og kultur? Uden at ældre, voksne, unge og børn isoleres i hver deres univers, og at vi hver især isoleres med vores egen skærm og vores egne oplevelser. Vi kan ikke have et samfund af bare individualister, sagde salige Grundtvig. Talks med de store, især de store hovednavne fra udlandet, hvor vi sidder 600 mennesker og lytter til vildt velbegavede mennesker, som virkelig har fingrene nede i fremtidens digitalisering. Og så bagefter bryder vi det op og går ud i nogle mindre workshops og grupper, hvor ordet er lidt mere frit, og man kan, det er virkelig der, man positivt kan komme til at smitte af på hinanden. Det, der er rigtig interessant netop ved den her session, det er, at vi har arbejdet med en kampagne, hvor vi har arbejdet med en helt ny måde at se forbrugeren på. Så det er faktisk en form for paradigmeskifte, vi introducerer. Og en ny måde at opfatte brugerens adfærd på, som går fra, at man tænker, at brugeren er styret af viden, til det, at brugere er styret af normer. Vi håber, at deltagerne i den her workshop har fået nogle metoder til at tale, hvordan man kommunikerer med deres digitale forbruger, og også har lyst til at bruge nogle af de metoder, vi har talt om i dag, altså nudging-metoder, hvordan man puffer forbrugeren hen imod en ønsket adfærd. Vi holder en session om digital storytelling, det vil sige, hvordan fortæller man historier, når det går digitalt. Jeg viser sådan set en del eksempler på, hvordan man blander både digitale værktøjer, men også interaktion i forhold til det digitale medie. Jeg synes, den her session er vigtig, fordi i kraft af de værktøjer, vi får i den digitale verden, så kan vi komme langt tættere på folk. Blandt andet det her Oculus Rift, hvor du kommer ind og ser det hele i første person. Det gør, at du netop kan skifte fuldstændig karakter. Og det giver nogle helt andre kunstneriske udtryk, synes jeg i hvert fald, som man skal prøve at arbejde med i højere grad. Så man ikke kun forholder sig til de gamle formater, men også indtænker de nye i dem i hvert fald. Workshoppen bag mig hedder Fremtidens kulturbruger er medskaber. Og med medskaber, der prøver vi at identificere i hvert fald to potentialer, som moderne organisationer, måske især kulturorganisationer,
har for at engagere deres brugere og inddrage dem som bidragydere til deres udvikling af kulturen. Og den ene er, at man kan involvere folk ved at crowdsource og få deres idéer og inspiration osv. til, hvordan man kan udvikle sine forskellige tjenester. Og den anden er, at man rent faktisk kan tage ud af huset og komme ud i forskellige fællesskaber, hvor brugerne er, og hjælpe dem med at bygge ting og udvikle ting, og i det hele taget skabe løsninger på små hverdagsudfordringer, som har kulturel værdi. Den session, vi skal have her, den handler om, hvordan man kan få sat gang i at bruge digitale midler, digitale undervisningsmidler og læremidler i både kulturinstitutioner og i samspil med børn og unge. Den måde at kommunikere på med digitale læremidler er jo i høj grad en måde, som unge kender fra deres eget privatliv, og derfor er det også en måde at nå grupper af unge og børn på, som man måske ellers ikke ville nå. Den session, vi har her, den handler om projektet Danmark Læser, hvor vi er to kommuner, som er ved at præsentere de projekter, vi har arbejdet med, siden vi fik tilsagn om at få støtte. Der er en hel del danskere, som ikke læser så meget skønlitteratur, og vi prøver så at motivere den del af befolkningen til at komme i gang med at læse og læse noget mere. Fortælle dem om, at der er mange gode oplevelser at hente ved at læse skønlitteratur. I Frederikshavn, der prøver vi at udvikle en mobil applikation, som skal gøre det interessant for nogle af de ishockeyspillere, vi har, at komme i gang med at læse ved at motivere dem ved hjælp af den der applikation. Og det handler lidt om konkurrenceelement og gamification, at få nogle af de elementer, som de kender i forvejen, ind i læsningen. Den her session handler om åbne data og den digitale kulturarv og de enorme uudnyttede potentialer, som vi enormt gerne vil have, at vi får et større fokus på og drager nytte af. Vi har fået et internet, vi har fået digitaliseret store kulturarvssamlinger, men så længe de bare ligger hos os selv, så er det en slags død kapital. Vi kan ikke forvente, at hele verden går hen og finder det hos os på vores domæner. Derfor skal vi åbne den op, så den kommer ud som råmaterialer på internettet, hvor folk kan finde den der, hvor de er, og hvor den rent faktisk kan gøre nyt. Jeg håber, folk tager fra den her session med nogle nye idéer, nogle nye perspektiver på åbne data, og hvad de kan gøre for deres institution, hvilke perspektiver der er for deres brugere, hvordan de i virkeligheden kan gøre deres job bedre ved at åbne op og være generøse og give noget væk, fordi der kommer så meget igen. Vores session den handler om, hvordan man kan udvikle sit publikum i en digital tidsalder. Man tror jeg, i næsten alle sammenhæng har brug for at følge med sit publikum. Hvis ikke man følger med sit publikum, så bliver man gammel med det publikum, man har fat i, men man får ikke fat i et nyt publikum. Og det kan man ved udvikling, handler også meget om medudvikling. Ved hele tiden at spille sammen med sit publikum, så sørger man også for selv at få en bedre følelse for, hvor det er hen. Det, som folk tager med hjem, er forhåbentlig, tror jeg, et perspektiv, der handler om at være mere inkluderende og dialogsøgende, og at det er værdifuldt for dig at have den dialog med dit publikum.